Figuren viser ildforbruget og energileverancen under og efter et submaksimalt arbejde, hvor x-aksen viser tid og y-aksen viser ildforbruget. I starten af det submaksimale arbejde vil ildbehovet ikke og ene og alene dækkes af den aerobe respiration, som er den røde streg her, hvilket gør, at energien skaffes fra ATP og CP-lagrene og fra glykolysen. Denne energi skaber et iltunderskud, som bliver kaldt iltdeficit, som skal genopbygges efter arbejdet er slut, hvor arbejdet stopper her. Det gøres ved, at der vil være et forøget ildforbrug efter arbejdet slutter fra den aerobe respiration, som vises her. Og det er en af grundene til, at når man slutter med at arbejde, så vil pulsen ikke bare aftage med det vunds, men den vil aftage jævnt over noget tid, som vises her, efter man har sluttet med et arbejde.